Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg har hentet Amalie fra skole, og nu er vi lige tilbage i Jyllinge, hvor vi skal til at pante nogle flasker. Vi har simpelthen så mange flasker derhjemme, så nu er jeg begyndt at huske at tage nogle med. Handler det godt, jeg har dig med, Amalie? Så håber vi, at den her pant flaskemaskine virker. Det gør den, Amalie. Er du klar til at hjælpe mor? Ja, så se med på den her video. Vi skal så ind i Little bagefter. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, at du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Ja, så når du ser den før, så tager du bare den næste. Sådan der, Malse. Så vent lige til, at man kører lidt ind. Der kom allerede en sadel ud. 7 kroner? Nå, man skal hele tiden holde den i gang. Okay, det er fordi. Bare bliv ved. Gider du ikke have den? Jo, jeg gemmer den. Der er 7 kroner. Hej, Malle. Du skal ikke gøre det forsigtigt. Oh my god. Du skal have følelse, når du gør det. Stille og roligt. Ja, ja. Altså, der var ikke af det. Skal jeg? Så. Sådan. Så når man taget fat, så er det næste. Jeg spørger mig, Malle, altså aldrig færdig med det flaske her. Er det ikke første gang, du prøver det her med flaskerne, Malle? Har du prøvet det før? Ja, jeg har prøvet mange gange. Hvad kunne du tænke dig, at vi lige klipper med hjem ind fra Little? Et lækkert brød, eller? Har mælkesnitter? Yeah. Ja. Jeg kom først. Og Malle har jo lige fortalt mig i dag, har hun haft fysik i skolen, ikke Malle? Mm-hmm. Og vil du lige fortælle, hvad I skulle lave fysiktimen i dag? Mm, hvad skulle I bruge? Ild. Ild, ja. Og det var Malle ikke så meget for. Var det noget med et gasblus, og så skulle du prøve at tænde ild til det, eller? Ja. Ej, Malle. Nå, men det er jo meget sjovt at lære noget af fysik, Malle. Mm. Men jeg synes altså, at du slipper ret tidligt fra din nye skole. Det kan man. 20 minutter. Du har næsten fri halv to. Ej, jeg er på den vej. Nå, det gør ikke noget. Du har næsten fri halv to de fleste dage, Malle. Nej, det er det samme. Slap du også halv to på den anden? Ej. Nej, det var 2 minutter, men det var også nogle af dagene, hvor ja. Det er. Jeg slipper halv tre, to af dagene, og så slipper hun halv to, tre af dagene. Det er 20 minutter tidligere end på hendes gamle sko. Ja. Og så har Malle jo lige mindet mig om, hun faktisk skal konfirmeres og gå til præst. Det vidste vi slet ikke. Før nu Malle, jeg hentede Malle, og hun sagde, at hun skulle til præst i år morgen, og hun faktisk skal konfirmeres til næste år. Så jeg tænker da lige, at vi skal finde ud af datoen for vores barn skal konfirmeres til næste år. Og det vidste vi slet ikke. Det er fordi, hun går på en anden skole nu. Og så bliver hun konfirmeret jo på et andet tidspunkt. Og selvfølgelig skal Malle jo konfirmeres med sin klassekammerater, det er klart. Mm. Så skal du konfirmeres. Ja. Så må vi jo lige ringe til kirken, når vi kommer hjem. Ja. Og vi ved jo ikke, hvad dato til næste år nu var. Nej. Jeg må da altså lige høre dine klassekammerater i morgen, Malle. Det er jo meget rart at vide, hvad dato du skal konfirmeres til næste år. Jeg kan selv forstå, at du skal konfirmeres til næste år. Meget skært. Mm. Det er vildt. Nå. Det er virkelig hårdt. Ja, det er det. Udbetalt. Skal du bare se, Malle, hvad vi tjener. 131 kroner, Malle. Det kan altså godt betale sig at pande flasker. Kan du se, hvad jeg skal? Mm. Malle, du skal lige smide posen ud. Der er lige en skraldepose bag ved dig. Og så tror jeg, vi spritter hænder, og så og handle lidt. Jeg synes, vi skal have et lækkert brød, men jeg er så lidt i tvivl, Malle. Jeg vil helst ikke have et, hvor der ikke er kerner. Jeg vil helst have et med kerner, det er mest sundt. Men jeg er i tvivl, om det skal være det der brød, eller et valnødbrød. Hvad synes du? Valnødbrød? Ja, så tager du det. Godt, bare pas på, at den ikke ryger igennem nogle gange, når man slipper brød. Oh, er den for lille, Malle? Den er for stor. Ej, den er ikke så stor.
Jo, brødet der. Nå, jeg brødet der. Ej, jeg tager en anden pose til dig. Den er lidt, Malle. Hvordan kan den være så tynd? Det smager til fløde, Malle. Ej, her er der en af de store. Du skal bare passe på, når du slipper brødet, for nogle gange går det ned igennem. Enden. Sådan. Tak. Skal du have en kage med hjem, Malle? Jeg skal ikke have noget kage, men hvis du vil have en kage til dig, Sofia. Ja. Men jeg synes, du skal tage en donut til Carly og Sofia. Sofia har. Jeg tror, Carly er med hjemme i dag. Pigerne elsker donuts. Så kan du vælge noget herom, Malle. Jeg ved, er det ikke donut, pigerne elsker? Så skal du bare lige have handske på igen, skat. Sådan er det. Men hvad for en donut tror du, Carly og Sofia bedst kan lide? Skal det være... Ej, jeg tror, at de der købte i går... Smagte det så godt? Det ved jeg så ikke noget om. Ja, så køb de der. Chokolade donut. Ja. Eller karamel. Ved du, om Sofia kan lide karamel? Jeg tror kun, der er en. Nej, der er tre karamel donut. Ja, så... Jeg prøver jo at holde mig væk fra kage. Så jeg nøjes med at kigge. Ja, det går egentlig meget godt. Jeg har bare mega problemer med mit knæ. Jeg prøver altså at gå 10.000 skridt om dagen, men lige for tiden når jeg faktisk kun en runde med Thomas. Og det vil sige, at jeg runder 7.000 skridt, og så kommer vi ikke ud på anden runde, fordi så har jeg alt for ondt i min knæ. Så det er bare super øv. Nu jeg er ved at bygge mig op til at kunne gå rigtig langt, at min dumme knæ ikke rigtig vil være med til det. Men sådan er det. Så må jeg lige tage nogle pauser. Ja? Pølsehorn! Ja, du tager bare, Malle. Jo, hvad er det for en? Lunch bite. Ej, hvad hedder den? Vil du have sådan en? Den ser også lækker ud. Jeg tror, der er noget tomat i, Malle. Ups, for den der var. Skal vi hjem og småse og hygge bare? Jeg skal egentlig bare hjem og have en ostemad på det der brød. Valnødbrød. Og så, Malle, du har været mælkesnitter, Malle, til Timmer. Der er sgu ned at finde nogle mælkesnitter. Der er heldigvis ikke så mange herinde i dag, så lidt nemmere at optage, ikke? Hvad er det, skat? Må jeg godt få ærter? Ærter? Ja, det er så sundt. Jamen, du må lige selv råbe højt, Malle, hvis du ser nogle ærter. Altså, Malle elsker jo ærter, men jeg ved ikke, Malle, der er nogen herovre. Du skal selv blande nogen. Så du tager bare en pose, og så blander du en masse ærter. Men ser de ikke lidt kedelige ud, Malle? Jo. Jeg synes bare, de ser lidt kedelige ud, men det kan jo godt være, at der var nogen i sådan et... Malle, jeg skal altså have nogle vindruer, det elsker jeg. Det er sjovt, de grønne er billigst, men jeg kan faktisk bedst lide de blå. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, jeg synes bare, de her de er en lille smule mere søde. Det smager af candyfloss. Det er dem der. Smager de af candyfloss? Ja, det står der. Åh, ja. Ej, Malle. Vi skal da have dem her, der smager af candyfloss. Nå, Malle, nu skal vi altså finde nogle mælkesnitter. Altså, mælkesnitter, det er dejligt. Det er jo næsten lidt som chokolade. Nå, Amalie Susanne Rasmussen. Hvor er de mælkesnitter henne? Jeg kan altså ikke se dem. De plejer at ligge på køl her. De er herovre. Der er ikke lige jeres yndlingsmælkesnitter. Men hvad med dem? Dem plejer jeg altså også godt at kunne. Skal vi tage dem så? Mm-hmm. I kan bedst lide dem med karamel i, men... Nej, de er der ikke. Er der noget andet, skat? Vi skulle have rugbrød til far. Du skulle have mælkesnitter. Brød. Jo, pålægschokolade. Jeg kunne godt tænke mig også en pålægschokolade med på det der valnødbrød. Lyder det ikke lækkert? Gå ved, så lige over og køber noget pålægschokolade. Og så skal mig og Malle hjem og fortælle far, at du skal konfirmeres lige om lidt. Og du faktisk skal starte til præst. Tror du også, dem i din gamle klasse skal konfirmere sig? Nej. Og gå til præst i år? Eller det er først til næste år, ikke? Du bliver konfirmeret? Jamen, det skal først i næste år. Okay. Så det er lidt tidligere, fordi det er forskelligt i Roskilde, om bare hvornår man bliver konfirmeret. Du bliver jo konfirmeret 7. og jeg tror, at de andre bliver i Jyllinge nok først i 8. ikke? Mm. Ja, tror det er. Jeg tror faktisk, jeg vil vælge det pålægschokolade, du valgte, da vi skulle ud og besøge Michelle og Mason. Hvad var det? Det var faktisk denne her. Jeg ved godt, det mørke er nok det sundeste, men
Kan du ikke bedst lide det lys? Jo. Skal vi ikke tage det? Så tage hjem og hygge. Malle skulle lige have sig en is på vej hjem. Og den her til Sofia. Og den får Sofia i aften, ikke? Ja. Eller vi går lige over og tager en til Carly for en sikkerheds skyld. Fordi hvis Carly er med hjemme forresten, så har vi en ekstra. Nå, Malle, er du klar til at køre hjem til far? Må jeg prøve at se, hvad der er inde i magnumisen? Er det syltetøj og jordbærsmag? Ej, den ser lækker ud, men jeg må ikke. Tusind tak, fordi I så med på den her video sammen med mig og Malle. Og det er hyggeligt at hente dig hver dag i Roskilde, Malle. Håber en dag, at vi bor tæt på, så du selv kan gå hjem. Men tak, fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like. Og nu skal vi hjem og fortælle, at Malle snart skal konfirmeres. Hej hej!